Hvorfor spiser vi ikke sundere, end vi rent faktisk gør? Det spørgsmål vil jeg gerne kaste lidt lys på. Vi ved jo alle sammen, at vi burde spise sundere, at vi gør. Vi burde spise mere frugt og grønt, vi burde spise mindre fedt, vi skal passe på med sukker, mindre sodavand, Alt de der ting, som vi hører om hele tiden. Men det er en kendskærning, at der er rigtig mange, som spiser på en måde, som er forholdsvis langt fra de officielle kostråd, som vi alle sammen. At høre om. Og så der er der nogen, der siger, hvordan kan det nu egentlig være? Hvordan kan det være, at selvom folk har jo forstået, og der skal til for at spise sundt, så bliver de alligevel vil med at spise alle mulige usunde sager. Og det er folk, som har sagt, det må være, fordi folk er irrationelle. Folk kan ikke tage vare på deres eget liv, fordi alle sammen vil jo gerne være sunde. Og det vil jeg gerne uh, snakke lidt om Uh, og det vil jeg gøre ud fra et samfundsvidenskabeligt perspektiv. Inden for samfundsvidenskaberne beskæftiger vi os jo med menneskelig adfærd. Men nu er det altså sådan, at uh, vi har forskellige slags samfundsvidenskaber, og inden for forskellige grene af samfundsvidenskaberne arbejder vi med forskellige aspekter i menneskelig adfærd. Og afhængig af, om man taler med en nationaløkonom eller psykolog, så får vi forskellige bud på, hvorfor det kan være, at folk spiser, som de gør. Og det vil jeg prøve at de her knap 20 minutter, jeg har, at tale lidt om, hvad vi har for nogle forskellige bul på, hvad det kan skyldes, at folk ikke spiser sundere, end de rent faktisk gør. Og de bul, vi har inden for samfundsvidenskaberne, de spænder altså meget, meget vidt. De spænder fra, at nogle siger, at det er for nogle folk rent faktisk rationelt at spise usundt og det er mest inden for nationaløkonomien, man har den form for svar, til en helt anden ende, at den måde, noget, der siger, at folk vil sådan set ikke, hvad de gør. Folk bliver påvirket i nogle faktorer i omgivelserne, som de slet er klar over, og som medfører visse aspekter i spisevanerne, som ikke er særlig sunde. så har vi et mellemområde, hvor man siger, at folk er i bund og grund jo fornuftige, men det er svært for dem, osv. so also, die der Perspektiven Perspektive klaring Erklärung ist bisher fern. Volk er irr Volk will ich tun und mit ihm ist der Volk er vernünftig, wenn der as Wert wer vernünftig. Die der drehperspektive will wir gerne äh prøve erzählen dem Rationalität Irrationalität der Not wie h in von nationalökonomien Hele den nationalökonomische Theorieapparat beruht sieht pur einen Anteil so an Volk er rationelle. Et volk er nütte maximieren, es so man zieher ja der. Et volk maximiert, die es nütte Willkor ist, ja, die der Begrenzlinge zum Leger inkommsten. Und wie es der Nationalökonom der Forskal vor Klara war, vor Volksbiese usund, so modiogörde punzonmode et n usund in alfierbier vor ähnli mit den der Anteilser um Rationalität. Und kann man nur die kann nimmer rationell vor Volk et bise usund. For det første uh, vælger vi jo, at priser for fødevarer er faldet. De er rent faktisk faldet med ca. 20% siden 1980. Og alt andet lige, når noget bliver billigere, så er det jo altså rationelt, hvis man vil maksimere sin nytte, at man køber mere af det. Så det i sig selv kunne jo forklare, hvorfor vi spiser mere, og hvorfor vi indtager flere kalorier og måske tager på. Det har man undersøgt, og så finder man ule den der Der Prisfall på ca. 20% entspricht also einer äh, erhöhten Kalorienerhöhung von ca. 2%. Und das sind also 40 so 40-50 Kalorien pro Tag. Das ist also nicht enorm viel. Natürlich kann man das auch sehen, wenn man wild wird, med ist en längere Periode. Aber das alleine kann natürlich nicht erklären, dass wir har äh, haben, wo man sagt, um eine eine äh, Filmepidemie. So, das war es mit den Einkommen. Inkommsten, das steht, in lübe die Sinnste auch hier, und uh, die kann ja aus, Melför hat man Buhr mehr Pänge, po uh, Föde war. Uh, men Devisa sei nun man anusiert, die hat Iden Ulwickler, der DL Everden, et älter Spösseln, älter Kaloria, wisst man kann sie die Sonne, reagiert, ich krieg die Marktpustinien inkommsten. So der hat Hellexomatiker, et Hente. Men, wie uh, kann der Auskriege po Prisa, et foskelio Typa, et Föde Og hvis vi ser, at priser for højt forarbejdede fødevarer er blevet forholdsvis lavere i forhold til friske fødevarer, så vil det jo medføre ud fra almindelig nationaløkonomisk teori, at folk efterspørger flere af de der højt forarbejdede fødevarer og mindre friske fødevarer. Ob wenn die alles gelassen sein mit Hinblick auf Nährungsinhalt oder Kalorien, so kann das ja mitführen, dass die mehr aussehen. Und das sind sehr dass Die man untersucht, ich in den USA. So, das die Theorie wir alles zusammen 1.000 Kroner am um 5 also wäre so 1.000 Kroner lige nu. Das ist die, man als diskontieren Man diskontierte Og derfor, hvis vi køber fødevare og skal prioritere nydelse nu versus et godt helbred om 20 år, så er det gode helbred om 20 år jo ikke helt så attraktivt, måske længere væk end den nydelse, man har nu. Oh, ulfadé, will man ja konkludieren, wisst man, als er ernationell Ökonom, et, der ist dann nicht rationell, et, ist sehr unge Volk, s bis ein minderes und ein älter Volk. Von die, die der Konsequenz, eh, jetzt bis es und, so ein Wieser, so ein Non-Typ betreiben, föh, die er vor dem, jo, so viel länger weg, nisst man er älter, oh, helbren, et, er zwickt et, zwickte Lit, o so wieder. So, die Kunde wäre not, um. also so der letzte Punkt her, nämlich, noch mal nublir sü, in ein Land, grund zum Hängersamnis, diese Alfen, wir, wirst du ein Risiko, ette Gönnot. Wir haben fremskritt in vor Medizintechnologie, in vor Behandlung. so blir es sonst et Risiko Risikofült et vor Exempel et vor die härte Tölfälle. Um blir mir mehr en Züniht, et man rein faktisch ohrleber uden die Hilst do meen. ich sehe i Land äh, so Danmark wo so en er sonst en zit gratis vor so kommunizieren ich so är es sonst zit rationelt et löben uns der wie sie so der fangs nur et ufer so rationalitätsbetrachtung et von nole volk Ufasson, der des eine egoistische motive et die rein faktes kann wer Rationell, in Anführungszeichen, et, die Spieße aus und die kann wir in die Verklarung. Wenn diese fühle ich hehle Verklarung. Und der für das Geif lit aus, die ich, dass äh, der andere Zielgang, der hier nicht mehr will, kommt in. Und der kommt nur, er not, man arbeitet am in vor dem man kann, dass soziale Psychologie, wo man prüfen und verklagen, wo er vor Erfolg gehört, die eine, ist vor der andere. Und der kommt, man er vor Erfolg hat, und wo er vor von Luft hier, Volk prüfer at ob nur die Konsequenzen som die Sünden er behälie, und ungod die Konsequenzen som die Sünden er minder behälie. Und die wirkliche, ja so ein die hinlösende. War erst so, ihr ein einopfertelt sie, die positive oder -so positive Konsequenzen e et spieße man Und blies sonderer, der ist dasselbe also positiv, wenn man spürt, til, so blies war nur mehr differenzierte. Und her er es war wie Hafer in Gruppe, Junge Menschen, die in Schule gehen, haben wir interviewt, was passiert, wenn Sie mehr Frucht und Grün essen. Und hier haben wir erst die positiven Konsequenzen, die sie selbst Po. können. war waren ganske viele, sowohl kurzfristig als auch langfristig. Auf kurzer Sicht ist es gut für die Balance. Auf mittel- kann man vielleicht kan täbe sein, stückt das Immunsystem. Uh, man ser bedre ul ikke helt uvigtigt også i den alder, og på lang sigt selvfølgelig, man får et bedre helbred, når man bliver Gammel. So, die Kanzlerin finde po mange positive Konsequenzen, wenn die Kunde also, also finde po non negative Konsequenzen. Oder dem WH her, äh, die fand liebe Freim po non negative, Konsequenzen her, die kann Moski gie mäves Mäbe, äh, merta, die kann gie en Illusion et äh, man er met, wenn man i er die Wirkle ähnlich ege er met, wenn Moski die meist interessante wie WH hertel nämlich der er äh, Risiko vor et man will forsun. Man will so so ein Sunnis Freak. Ein Sunnis Freak, der folgt so merkelie interessante, das gäber Probleme in die Sozialen, Man kann nicht ich go i Bühnen spise pom Frittar und trinken Cola und so wieter. So folgt es so ein lit ambivalente. Sie kann Candy die positive Konsequenzen, man der er also ihres Bewusstsein außer nur negative Konsequenzen. Und in solchen Situationen, wo wir ja positive und negative Konsequenzen, so der andere Faktor, der auch spielen. in. Und er ist sehr andere Faktor, äh, zum Spieler in Rolle her. Äh, und den eine, er war mehr ein anderer. Weil mehr ein anderer Volk in ihm Umgebung, die so für mich. Und nochmal man ein Junge, der und nochmal man älter ältere ist das gerade äh in bekannte Kollegen. Wenn die ja äh, stört ab, um kriegen, etwas zu tun, so kann es für die so ein Spießer, wenn man die Gelle aus ausanwendet, ist die ja mehr so, na, nun du weg, es gäbe der Welt vom Alt her. Äh, so kann es für die Bremse-Intentionen um et zu tun det er nemlig med den sociale påvirkning. Så den tredje faktor, og den er også meget vigtig her, det har nemlig at gøre med, at jeg vil jo gerne, men jeg tror ikke, jeg kan. Jeg tror ikke, jeg kan gennemføre, implementere en hensigt om at spise sundere. Og det kan der være mange årsager til.

når jeg står i supermarkedet, og der er så mange ting, man skal huske med henblik på, om familien kan lide det, og hvad kan jeg lide, og hvad skal vi spise i aften, så glemmer man simpelthen de sunde vej. Så det er de tre faktorer til sammen, nemlig de positive og negative konsekvenser, man forventer følger med sund spisning, de reaktioner, jeg forventer fra mine omgivelser, og til sidst i hvilken udstrækning jeg selv mener, jeg egentlig er i stand til at spise sund, hvis jeg nu ellers vil. Så er det sådan, det har vi allerede set, at når man spiser, man har ikke kun et mål om sundhed. Man har forskellige mål. Man har mål om nydelse, mål om familien skal have det godt, og de der mål kan være i konflikt. Og så indgår vi nogle kompromisser, og de kompromisser, de kan være i forhold til de enkelte produkt. Nu køber et produkt, som jeg synes er de rigtige kompromis mellem. Det skal smage godt, børn skal kunne lide det, det skal det også være sundt. Men også over tid fordi nu har jeg gjort noget for uh, sundheden, så kan jeg altså udskrive lidt bagefter. Uh, og det har man uh, også undersøgt, for eksempel med den her lille show undersøgelse, og det er, hvor der var en stor skole med M&M's, og folk kunne bare tage så mange de ville og skulle spise dem, og bagefter blev der målt, hvor meget de har spist, målt i kalorier, og folk blev også bedt om at komme et gæt på, hvor mange kalorier de selv synes, de har spist. Så var der to slags, der var en skole med almindelige MM's, og så var der, laks, der var en uh, var den anden skole, hvor der var et skilt uh, fedt-reduceret MM's. Og det vi kan se her, for det første kan, uh, kan vi se, at folk underestimerer, hvor mange kalorier de spiser. Men mere interessant måske, uh, i det tilfælde, hvor der var sådan et skilt fedt-reduceret, folk spiser mere. Ja, og den der forskel mellem, hvor meget man spiser afhængig om der var det der skilt fedtreduceret eller ej, den var specielt stor for overvægtige. Når man er overvægtig, uh, så ser man det der skilt fedtreduceret, reduceret, så tænker man, nu har jeg gjort noget for sundheden. Nu spiser jeg de der fedt reducerede, og så som de næste, så har man sådan set sat uh, uh, checkmark, ved. det der sundhedsmål, så kan jeg også tillade mig et nydel og spise lidt ekstra. Og det er med de der mål, når man har opnået lidt i sundheden her, så kan vi gå videre og prøve at tage os lidt af nydelsesmålet lige bagefter. Så det uh, var uh, nummer to her, at uh, folk er godt nok fornuftige, men de har forskellige mål, de skifter over til, der er nogle sociale aspekter, og så er folk ikke altid i stand til at uh, styre, altså virkelig uh, gennemføre deres gode hensigter. Så har vi det tredje her, som jo som sagt går ud på, at der er nogle påvirkninger, som vi måske slet ikke rigtig er klar over nogle ubevidste påvirkninger, som medfører de, vi kalder nogle automatiske reaktioner. Vi bliver påvirket på en måde, som vi ikke er klar over, og selvom man prøver at forklare os mekanismerne, vil vi måske ikke engang stole på dem. Og det har man set på, hvordan signaler i omgivelserne, som har noget med mad og fødevarer at gøre, påvirker vores indtag i fødevarer. Og der uh, kan man se, at uh, for eksempel synligheden, hvor tæt noget er på, hvor godt det ser ud, at det har en effekt uh, på os, som uh, vi måske slet ikke er rigtig klar over. Og det, man har mest undersøgt her, det er noget uh, så enkelt som pakningsstørrelse hvis man giver folk en æske popcorn, som her i to forskellige størrelser, dem som får den store æske popcorn, begge får instruksen, spiser meget, de har lyst til, dem med den store æske, de spiser altså 50 procent mere. Og det er det ikke klar over. Når man siger til dem bagefter, det her var et eksperiment, uh, vi vil gerne finde ule om folk, som får den store æske, spiser mere, og det har du i øvrigt lige gjort. så altså siger folk, det tror jeg ikke på, men jeg var sulten, derfor har jeg nok spist lidt mere, end jeg plejer. Die Leute sind nicht klar über die Mechanismen, die øh, Leute werden auch nicht akzeptieren, dass existieren, wenn man versucht, zu erklären. Aber es ist also etwas, das in ganz vielen Fällen, dass Notes wie wo man selbst sitzt, øh, dass et rent faktisk wie wir essen in manchen wenn wir Da die drei Gruppen zusammen Faktoren wie das alles her, und so haben wir also drei Gruppenfaktoren, und die Listen erhoben komplett, wir können also eine längere Liste. Wenn man dir die drei Gruppen hier, erzählt, um, so haben wir die ökonomischen Faktoren hier herab. Hier haben wir also Preise für Föde war, Priester e Föde e andere Dinge, die umkostenlos um Földermüllen et Blüssü. Um, hvor uh, knap er min til, har jeg behov for at købe nogle convenience produkter og det der med tidspræference, der ligger det der med diskontering, hvor godt er noget, som er langt væk i forhold til det, vi har nu. Det er de økonomiske faktorer. Så har vi i metaboxen her, Uh, uh, så faktorer. faktor. Her har vi de uh, forventninger om, hvad sker der, hvis jeg spiser sådan noget. Her har vi forventningerne om, hvad vil de andre mene, når jeg gør det. Og så har vi det der, som på engelsk kalder self-efficacy, som er altså et begreb, som dækker over, i hvilken udstrækning tror jeg, jeg er i stand til at gennemføre uh, mine råde hensigter, hvis jeg nu ellers vil. Hvis jeg vil spise sådan, tror jeg selv, jeg kan også virkelig gøre det. Så har vi her ned. i den tredje kasse. Har vi faktorer i omgivelserne, og her har vi så noget tilgængelighed det fødevare, synlighed, pakningsstørrelse, uh, äh, äh, mærke, symboler kan også spille en rolle der, som er ansvarlige for de der mere ubevidste effekter, som kan medføre nogle automatiske relationer. Og som sagt, listen kan være endnu længere, men det er allerede sådan en bred faktor der påvirker vores spiseadfærd. Så har vi til venstre her alle de der tiltag, som vi taler om, når vi prøver at få folk til et spise sundere. har vi altså beskatning for eksempel fedt, Uh, her har vi uddannelse, udvikling af nye, sundere produkter, ernæringsmærkning uh, og regulering, ikke mindst regulering af reklame og andre markedsføringstiltag. Og budskabet her er sådan set bare, at ingen af dem påvirker alle de der faktorer. Der. Og hvis vi da bare tager et eksempel for at uh, forklare de lidt nærmere ernæringsmærkning, har vi også i Danmark haft en uh, livlig diskussion om, om GDA nu er noget af det ånde eller om det kan hjælpe nøglehullet og andre mærker. Uh, hvornår kan sådan noget egentlig gøre en forskel? Uh, for det første forudsætter det jo, at folk rent faktisk ønsker at spise sundere. Det forudsætter, at hvis folk ikke spiser sundt nu, så er det fordi de mangler oplysninger om produkterne. Så fortsætter det selvfølgelig også, at folk rent faktisk forstår de der oplysninger og kan bruge dem uh, i deres indkøb. Og kun de sidste to pinde her er rent faktisk blevet diskuteret, men det der mere overordnede spørgsmål, ønsker folk egentlig et spise sundere, og er det et informationsspørgsmål, er det et spørgsmål om mangel på information, det er sådan set dem, vi egentlig ikke har talt så meget om. Og noget af altså sådan et som ernæringsmærkning, det tager jo for eksempel ikke hensyn til, at ud fra er der nationaløkonomiske betragtning, at det måske kan fremstå som fornuftigt for nogle ikke at spise alt for sundt. Det tager ikke hensyn til, at nogle kan mene, at hvis jeg spiser sundere, kan det også have nogle uønskede konsekvenser. Det tager ikke hensyn til, at nogle folk måske slet ikke mener, at de har overskud til at implementere nogle større omlægninger i deres spisevaner. Og selvfølgelig tager det ikke hensyn til, at der kan være de der ubevidste automatiske reaktioner på signaler i omgivelserne. Derfor, hvis man vil påvirke folks spisealfærd, så er det aldrig nok med et til, til. man skal have hele viften af de ting, vi kan gøre, uddannelse, information herunder ernæringsmærkning, nye produkter. Äh, so eine alternative Moskete aus funktionelle Fülle war, wie es äh, für die Tank-Ohr beschattet, wie es für die Tank-Ohr an der Not, die Umgebung an der Not der Portionsdörse, Packungsdörse, so Kunde ein Kunde ein in Forskill. Äh, und wenn man da paar Heele-Wiften will, so wir Chance für, wie kann man Rahmen, äh, ich kann Ihnen in der Tour meinen die der Vorwirkungsfaktor, sag man ans war vor, etwa x bisher, so ein Danke für die Aufmerksamkeit.